Hej alle sammen. Så er vi på ferie her i Miami, og i den forbindelse har vi lejet en Tesla Model X med FSD, altså Teslas fuldt selvkørende software. Og siden vi ikke har det i Europa, så tænker jeg lige, at jeg vil vise jer, hvor godt det fungerer, for vi er virkelig blevet imponeret over hvor godt den kører. Nu vil jeg lige vise, hvordan man sætter den i gang. Det er super simpelt. Man har navigationen, man vælger sin destination. Sådan der. Så kommer der en knap herop, som siger Start FSD. Så trykker man på bremsen for at bekræfte, at det ikke var en fejl. Og så sætter den i gang. Og man skal ikke gøre noget som helst. Og det fungerer virkelig godt. På intet tidspunkt føler man sig utryg. Den kører super komfortabelt. Den er meget selvsikker på vejen, når den skal flette ind eller køre forbi i snævre baner, eller hvis der er ting på vejen. Altså de sidste par dage har vi kørt mange 100 kilometer, og det har virkelig været en fornøjelse. Det er ligesom at have sin egen private taxa. Super behageligt. Man skal bare slappe af. Man skal bare holde øje med, at systemet gør det, som det skal. Og det kan man også sagtens, fordi det er det eneste, man skal. Så man kan slappe af samtidig med, at man faktisk holder mere øje med trafikken, end hvis man kører. Det lyder lidt åndssvagt, men man skal næsten prøve det. Man skal opleve det for at forstå, hvad det er. Nu skal vi ud på en stor vej her. Og jeg kan jo lige tage kameraet og vise jer. Ja, nu var der så... Se, nu er der en bil her, der laver en uvending lige foran os. Men det er ikke noget problem. Man føler overhovedet ikke, at man er ved at køre ind i noget på noget tidspunkt. Man føler ikke, at fodgængere eller cyklister ikke bliver set. Man kan se nede på visualisering, hvad bilen selv ser. Og det er jo bare med til, at man har tillid til systemet. Så jeg har virkelig ikke nogen tvivl om, at Robo-taxi bliver en succes med den her software. Og jeg glæder mig virkelig til, at vi får det i Europa også. Fordi det er virkelig behageligt at køre med. Altså, det er next level. Det er der ikke andet at sige til. Nu venter vi på at dreje til venstre her. For at komme hen til vores destination rundt om blokken. Ja, det er meget trafikeret. Bilen venter tålmodigt. Det er bare om at slappe af og lade den gøre. Lad den gøre det, den skal. Og lige så snart den ser et hul på modsat side, ja, det bliver nok først, når der er rødt lys. Nej, måske kommer det her. Lad os se. Så. Jeg har rørt ingenting. Jeg har holdt foden tæt på pedalerne for at sikre mig, at i tilfælde af, at der skulle komme at vi skulle køre ind i modkørende trafik, så var jeg klar til at stoppe den. Men det var ikke nødvendigt. Myldretid, motorvej, enhver hastighed, ikke noget problem. Jeg er virkelig imponeret over, hvor godt de har lavet det her efterhånden. Og det alt sammen kører kun på kamera, og hverken radar eller lidar eller noget som helst. Ja, jeg er overbevist, det må jeg sige. Så er vi nået hen til der, hvor vi skal. Og så stopper den nok bare her omkring. Den blinker og holder ind. Ja, den holder faktisk hen, kan vi se her. Den har også autopark funktionalitet, men her er der ingen parkeringspladser, så den holder bare sådan her. Så, værsgo. Jeg trykkede på én knap. Det var det, jeg gjorde. Det bliver fedt at få i Danmark, det her.